Jeg er ved at forberede bryllupsparrets bryllupskage her. Jeg skal lave en trøffel. Brudeparret har valgt specialiteten, som er navnet på den mest hyppige bryllupskage, vi laver her på La Glace. I princippet kan det lade sig gøre at få alle vores 20 forskellige lagkager som bryllupskage. Men som sagt er det specialiteten, jeg er i gang med her. Og der har jeg startet med en mængde fløde her, 2 liter. Og så er jeg i gang med at hakke en god belgisk chokolade. Så koger fløden her så småt, og jeg slukker for varmen og tilsætter min forberedte chokolade her i trøflen. Jeg sørger for at få chokoladen rørt godt ud i fløden, så den er fuldstændig smeltet, inden jeg tilsætter de sidste råvarer i trøflen. Når jeg har fået smeltet chokoladen sammen med fløden, så tilsætter jeg noget appelsinskal. Og har det selvfølgelig vigtigt, at man bruger økologiske appelsiner. Til sidst, når trøflen er kommet godt ned i temperatur, så tilsætter jeg spiritusen, Grand Marnier i det her tilfælde. Og grunden til, at jeg venter med det til allersidst, det er for ikke at få alt spiritusen til at fordampe i trøflen, jeg koger her. Så jeg rører let, og så får den lige en tur med stavblenderen her til allersidst. Og det er simpelthen for at få en trøffel, som er fuldstændig homogen, og chokoladen er fuldstændig homogen med fløden. Fedtpartiklerne er blendet sammen, så ikke du fornemmer de her små gry, når du spiser din trøffel. Så det giver altså en meget bedre oplevelse og en meget bedre smag, når du skal spise kagen. Så, det dufter altså virkelig godt det her. En god appelsin-orange duft her i konditoriet. Jeg har forberedt nogle mazarinbunde her, og nu skal jeg have samlet kagen, og jeg starter med at tage en lille smule aprikosmarmelade på den nederste bund. Anvender en ring. Trøflen er kølet ned, pisket op. Og bliver så fordelt ud over mazarinbunden. Således. Mazarinbund. Og det allervigtigste, det er Grand Marnier med lidt sukkervand. Stænker jeg ud over bunden. Jeg er i gang med den sidste del af processen, nemlig dekorationen. Og her har brudeparret valgt nogle hvide og lidt grønne roser. Og det er jeg så ved at montere på kagen her. Der er jo rigtig mange muligheder for at pynte en bryllupskage, og her har vi kunden i centrum. Det er kunden, der bestemmer, hvordan udseendet skal se ud, og vi har nogle forslag til, hvordan kagen kan se ud, men tit og ofte kommer kunden også velforberedt med forskellige dekorationsmuligheder og alternativer, og det prøver vi så selvfølgelig at efterleve så godt som muligt. Og her har vi sprøjtet med en hvid glasur, nogle guirlander, og så som sagt håndmodellerede roser, som
jeg er ved at lægge på kagen. Så er bryllupskagerne færdige, og nu er der jo så kun tilbage at levere kagerne. Og et er at lave denne særlige kage. Ja, for nogens vedkommende er det jo den vigtigste kage i hele livet. Men det gælder jo også om at få den godt og sikkert frem til stedet, hvor brylluppet skal holdes. Og det klarer vi. Vi gør det, at vi samler kagen hjemmefra og transporterer den via nogle store termokasser, så der er mulighed for at få den leveret god tid forvejen. Og så skal kagen jo så egentlig bare tages ud af kassen, og kasser sættes på bordet